For de fleste af os, der emmer julen jo af traditioner. Traditioner, der ligesom dansen om juletræet, tilhører den danske kultur. Men hvordan er det egentlig, når man selv har rod i flere forskellige kulturer? Det har jeg bedt Lea, Patrick og Shabnam om at komme og fortælle os om. I er alle sammen det, man vil kalde bindestregsdanskere. Kan I ikke lige starte med at fortælle lidt, hvad vil det egentlig sige at være det? Altså bindestregsdansker er sådan et udtryk, vi bruger for at sige, at man er dansk og noget andet. Og det kan så være bare dansk og tysk, eller dansk, egypter og libaneser. Ja, man er mere end en baggrund. Kulturelt. Ja. Og hvordan tilhører I så hver især? Jeg kommer fra det danske mindretal, og det betyder, at min mor hun er dansk, og min far han er tysker. Så jeg er opvokset nede i Sydslesvig og gået på dansk børnehaveskole og gymnasie. Ja. Og ja, jeg kommer så fra det tyske mindretal op i Harsel. Mm. Så jeg er gammel tysk børnehave og tysk skole. Og så har jeg så en polsk mor samtidig. Så multikulturelt, ja. Og begge mine forældre, de kommer fra Afghanistan. Så jeg har afghanske rødder, men er også vokset op med den danske kultur omkring mig, fordi vi kom til Danmark. Sammen der udgør I så den store familie, der hedder kulturmedambassadører for Grænseforeningen. Hvad betyder det at være en kulturmedambassadør? Jamen altså, det viser sig godt, det er, at vi tager ud af skoler eller uddannelser og bliver altså booket til dialogmøder, nogle gange også til festivaler og sådan noget. Og så fortæller vi ligesom om, hvordan er det at vokse op sådan, altså have en bindestregsidentitet. Og så fortæller vi historien om grænselandet, altså så Sønderjylland som udgangspunkt, for ligesom at fortælle den der fredelige sameksistens, der har hersket, altså at, og ligesom at man kan tage udgangspunkt i den historie, der er om grænselandet, til at arbejde sammen med hinanden, altså til at acceptere, at der er forskellige, at man er forskellig, men stadigvæk sammen, ja, lige en fællesnævner. Ja, fordi det har jo ikke altid været sådan i grænselandet. Altså hvis man bare går 50 år tilbage, så har der været diskrimination på begge sider af grænsen efter afstemningen i 1920. Og nu er der en forholdsvis fredelig sameksistens, som vi så har taget andre mindretalsbaggrunde og tænkt, det vi har gjort dernede, det kunne man måske også gøre i andre grænselande, der måske ikke er grænselande på samme måde. Mm. Men mere minoriteter i Danmark. Ja, nemlig. Ja. Man ligesom også har et ekstra lag på det. Ja. Og hvilken, I tager rundt på forskellige skoler blandt andet, og holder de her dialogmøder. Mm-hmm. Hvilken respons møder I derude, når I sådan kommer og fortæller om identitet og mindretal? Og altså jeg vil sige, det er meget forskelligt. På folkeskoler, der er de først måske lidt tilbageholdende, fordi at det er ofte noget obligatorisk, de skal være med til, og så er de først sådan lidt, hvorfor skal vi det? Men for det meste, når man så har lavet nogle icebreakers og nogle øvelser med dem, så kommer de også med på banen. Men for eksempel sådan noget som pædagoguddannelser eller også ergoterapeut har vi været ude ved, som jo skal bruge i deres arbejdsliv senere. Der er der meget, de er meget engagerede i det og stiller en masse gode spørgsmål og føler sig, så finder det der trygge rum, som vi prøver at skabe, så der er plads til dialog. Så det er en respons, vi får ofte, tænker jeg. Men ja. Ja. Og så er alt også interessen omkring de her personlige fortællinger, som også er en del af vores dialogmøder. Der kan man i hvert fald mærke på folk, at det rykker noget i dem at høre det her og få sat ansigt på de her historier, man altid hører i tal eller nogle statistikker. Det her med at have en person at forholde sig til, at det gør noget at få det ned på et meget personligt niveau. Ja. Det er også især for eksempel, når det er en uddannelse, altså vi er jo selv studerende, og så er det jo oftest folk i vores egen aldersgruppe, som sådan, og så, som Shabnam sagde, så har de ligesom noget forhold sig til, altså kan se det fra vores side, så altså, vi giver en del af vores altså til dem, altså, og det får vi jo egentlig rigtig god respons for. Ja. Hvorfor meldte I jer til det i første omgang? Jeg var sådan, hvad skal vi bruge det til? Vi har jo fred imellem det danske og det tyske mindretal. Men jeg synes, det var så fedt, at der var så mange forskellige minoriteter. Specielt også i 2015 startede flygtningekrisen jo, så det var i hvert fald også med til, at jeg meldte mig ind, for jeg tænkte, at det var i hvert fald vigtigt, at vi havde sådan nogle projekter, hvor vi bare kunne gik ind til en åben dialog, fordi at man kommer meget længere med en åben dialog, frem for at sige, du har ikke ret, og du har ikke ret, og i stedet for at sige, vi tager ikke direkte stilling, men lad os snakke om, hvad betyder det, hvad er det overhovedet, hvad vil det sige at være dansk, hvad vil det sige at have en anden baggrund, og har vi måske ikke alligevel meget mere til fælles, end vi sådan regner med. Derfor meldte jeg mig ind. Ja, og det var helt sikkert også dialogmøde, der sådan trækker mig.
For jeg kunne jo godt mærke den her dialog. Den, jeg savnede den, når jeg mødte folk, og når folk mødte mig. Fordi jeg godt vidste, at jeg på forhånd blev sat i nogle kasser, som var skabt af noget større. Og hvordan bryder man så de her kasser ned? Men det gør man jo egentlig ved at møde folk og få åbnet for nogle spørgsmål. Og det synes jeg egentlig, at dialogmøderne gør på en rigtig, rigtig god måde. Og jeg kan mærke, at det rykker noget i mig, det her, altså det her med at komme ud, men det rykker lige så meget altså på de folk, der sidder og er med til de her dialogmøder. Så det er et vigtigt arbejde. Ved hver dialogmøde, Med mig selv lidt mere om hinanden. Og bare hele det her koncept med danskhed har jo også været op at vende utrolig meget, ikke? Altså, hvad er danskhed? Hvad indeholder det? Ja. Og er det... Kan man sætte ord på det? Ja. Ja. Hvor det her med, som du også sagde, Lea, det her med, man er dansk, når man føler sig dansk. Ja. Det er en god måde at sige det på. Ja. Og det lyder jo meget langhåret i første omgang. Ja. Men når man så snakker med dem om det, for eksempel har vi ofte, altså ved dialogen bruger vi en øvelse, der vi sætter over på danskheden, hvor folk bare skal sige, når vi ser danskhed, hvad betyder det for jer? Og så er der nogen, der siger højskole og stegt flæsk og persillesauce. Og så siger vi, jamen, når man ikke spiser stegt flæsk med persillesauce, er man så stadig dansk? Ja. Men hvordan definerer man det så? Fordi man kan godt være dansker, uden at dele nogen af de kerneværdier. Hvor går grænsen og sådan at det er mere blødt, end man måske tænker. Og det er jo også det, bindestregsidentiteten ligger op til et eller andet sted. Det her med, fordi at jeg både er dansk afghaner. Altså det her med, at jeg er afghaner, det gør mig ikke mindre dansk, og det gør mig heller ikke mere dansk, hvis jeg er mindre afghaner. Altså det er sådan, de udligner jo ikke hinanden. De, man kan jo være begge dele lige. Det er både og, det er ikke et enten eller. Lige præcis, Og det får vi jo egentlig rigtig god respons for. Så I oplever en helt, altså der er en helt klar relevans for jeres dialogmøder derude også, altså der er brug for at snakke om det her, eller hvad mener I? Altså, jamen det er, til en vis grad også, fordi altså selvfølgelig helt vel, så kunne vi jo gøre det, men altså, det afhænger selvfølgelig også igen lidt kontekst, hvor man er henne, men for eksempel nu har jeg selv været i en folkeskole på et tidspunkt, hvor det var, at vi sluttede af med at spørge, jamen, hvem har en anden baggrund udover at være dansk? Og det var også flere, der meldte, altså der ligesom skulle rejse op, og sådan, og det gav et helt andet syn, fordi navnet af deres klassekammerater, de vidste ikke, at de havde nogle kammerater med en anden baggrund. Og så ligesom de kunne starte op, være stolte over det, altså at, åben til dialog altså omkring det, altså at man ligesom spørger ind til, hvis det nu er, man er overrasket over et eller andet ved en anden på grund af kultur, eller hvis det, hvad det nu er, af vaner. Og man ligesom spørger ind til, jamen, hvorfor gør du sådan, eller hvad er det for en tradition, du har der, at vi ligesom åbner for dialogen omkring det. Helt sikkert den her nysgerrighed omkring fordomme, som godt kan være der, som man ikke sådan helt tør og prik til, at vi ligesom er med til at sige, det er faktisk okay, at vi gør det i det her rum. Altså det, den her tryghed i at faktisk godt kunne tørre at stille nogle spørgsmål og få nogle svar igen, som man jo godt kan bruge i videre refleksion. Tænker jeg. Jamen også sådan at sige, at det faktisk er, at de fleste mennesker har fordomme på et eller andet plan, men at det, sådan, at det også er okay så bare at stille spørgsmålene, og så få noget svar, og så være åben for de svar, man får, frem for bare at gå rundt med dem internt. Lige præcis. Ja. Og det tror jeg sådan, det er noget, der gør, at vores arbejde er relevant, føler jeg i hvert fald. Ja, definitivt. Man kunne måske godt kalde det her for et lille dialogmøde, ikke? Jeg har i hvert fald bedt jer om at komme og gøre mig lidt klogere på, hvordan I hver især holder jul. Fordi det er jo også lidt anderledes, når I har rødder i forskellige kulturer, ikke? Ja. Ja. Altså jeg vil sige, hjemme hos mig, der holder vi egentlig sådan forholdsvis traditionel dansk jul. Altså fordi min mor, hun er jo dansker, og hun flyttede sig til Tyskland for at være sammen med min far. Så hun har altid været meget ops på, at så skulle vi have de danske traditioner. Men så er der for eksempel sådan en ting, som er dansk rundt om juletræet. Det gør man jo ikke i Tyskland. Men vi har så fået min tyske oma og opa med til at faktisk elske den der tradition, fordi at det der med at synge, det var noget, som de også kendte fra deres egen jul. Og så er der nogle sange for eksempel som Glade jul, Dejlig jul, som tyskerne kender som Stille Nacht, Heilige Nacht. Så vi danser rundt om juletræet, og oma, opa og far har så sunget på tysk, og mor, min lille søster og mig har sunget på dansk. Og jeg har bare altid syntes, at det var sådan en virkelig, virkelig hyggelig tradition, og at det var sådan noget, der skabte fællesskab, og alligevel var det en dansk tradition, og så dog ikke helt, fordi så sang vi på tysk. Ja, ja altså, for mit vedkommende som barn var det lidt anderledes, da jeg stadigvæk gik i en tysk skole, der havde vi sådan, at vi havde et, vi kan tage i kirken efter sidste skoledag før julen, og så var det så helt tysk gudstjeneste, så
med lære sig kære mere de her tyske sange, altså julesange. Vi havde så sang vi Stille Nacht, Heilige Nacht og Kinderlein Kommet, kan jeg huske. Ja, det er ikke og så havde vi hvad hedder sang Nikolaus, hvor det var så ligesom puttet en pus op i vindueskarmen, og så var der så slik down et, altså lidt ligesom man har tradition nu med, hvad hedder det, advent, så havde vi det, altså den lille ekstra som barn, og det var jo hyggeligt nok, så vågnede man op, så var det lige en appelsin og lidt bum, der lå i pussen og sådan. Men sådan en rigtig juleaften, det fejrer vi, der er det mere polske traditioner, vi tager, altså sådan noget med, at vi starter ud med noget, der hedder, opiatek, som er faktisk form for, jeg kan vise det her, hvis det er, det er et form for, altså det er faktisk det samme, man får til nadver i kirken. Det er sådan et papir, hvor der er printet et tegn, hvor man, jeg ved ikke, om man kan se det selvfølgelig kameraet, men der er så tegnet Maria, den hellige Maria af. Og så er det sådan, at man knækker et stykke af til hver familie med dem, og så går man ligesom rundt i blandt familien, og så knækker vi et stykke af fra hinanden, og så er vi, tak fordi du er der, rigtig glad i jul, og så krammer man så hinanden, og sådan, og så får vi, ja, og det jeg kan vel godt lide, fordi det er ligesom den der, det er igen, altså det der danske hygge, vel udgangspunkt, at man føler sig bedst tilpas, synes jeg, altså, og så ligesom, at man har den der, nu er julen jo kærlighed, eller hvad hedder det, hjertens fest, altså, at man ligesom havser over det, men ja, jo, det er nu. Men det er bare så sjovt, fordi det er jo, altså jeg har aldrig nogensinde set det før, at I kom her i dag. Men jeg tænker, at der alligevel, altså selve essensen i det der med at være taknemmelig i julen, og huske at sige det til hinanden og italesætte det, det er jo egentlig også noget, der, altså jeg kender til i hvert fald i min danske jul, og det tror jeg egentlig, man kender over alt i verden. At, altså så forskellige er vi alligevel heller, ikke vel? Ja. Hvad med dig? Ja. Altså, jeg kender julen fra den danske kultur, og vi fejrer ikke jul i den afghanske kultur. Så som barn, der var jeg egentlig omkring julen, men vi fejrede den ikke. Men mine forældre, de valgte at invitere den ind i vores hjem. Og det er sådan en god måde at sige det på, fordi så havde vi nogle af elementerne fra juletiden. For eksempel det her med at få et juletræ ind og pynte det og have det stående, eller det her med at få gaver på samme tidspunkt som de andre børn. Den her følelse af at være fælles om noget. Og det er helt klart julestemningen, som jeg tænker har været det mest gennemgående for mig som barn, og også nu her omkring julen, at det er det, mine forældre i hvert fald har lagt vægt på. Så den her følelse af, at det egentlig er en hyggelig måned, at det er noget, man fejrer sammen med folk, man holder af, altså både venner og familie, at det er det, vi har taget med os derfra. Mm. Er der noget særligt tidspunkt, hvor I, altså, hvor I virkelig kan mærke, at her kommer jeg fra, eller har jeg rødder i to forskellige kulturer? Er der sådan et særligt tidspunkt i julen? Så er der for eksempel sådan noget som, at i Tyskland, der får alle deres julegaver ved kaffetiden, og vi har altid fået dem efter aftensmaden, fordi det er sådan, man gjorde i Danmark. Og så men alligevel, så inden vi så måtte komme ind og se træet, så skulle vi sige et digt op på tysk, og det er sådan en tysk tradition, så ja, det tror jeg sådan, at det er. Ja. Det er sådan specifikt jul, er det ikke nødvendigvis, jeg tænker over med flere kulturer, men sådan rent omkring kan det, altså, så er det ofte sådan i min hverdag, hvor jeg lige kommer i tanke om, når jeg er ikke lige, for eksempel når jeg snakker dansk ofte, så kan jeg godt finde ud af at oversætte ting fra tysk direkte til dansk sprog, fordi det giver fuldkommen mening, i mit hoved giver det mening, fordi det virker sådan tysk, så kommer dansk, nej, det gør det så ikke. Det med at traditioner og vaner, det er lidt, når man ikke selv er klar over det måske, at det er underligt for noget andet, så tænker man ikke sådan over det, altså. Og for Sankt Nikolaus, altså igen, det er det, jeg voksede op med som barn. Altså, det går egentlig ud på, at man den 6. december, der putter man sin pus op i... Den 5. december om aftenen. Ja, 5. er rigtigt. Okay. Sælger du din støvle ud, og skal gøre din sko rent egentlig også. Og det gør vi så ikke. Vi putter bare en pus op i vindueskammen. Okay. Det er ikke om, så var det, ja, men så ligger man det ud, og så har man så downet, og så ligger der... Kan det være en gave, men heldigt, det kan jo have som barn, det havde jeg engang i december. Det var jeg rigtig glad for. Men mest ellers, så er det sådan lidt frugt og lidt bum, man så får i den der pus der. Og det er også en polsk tradition, ved jeg. Eller i hvert fald, de fejrer det i hvert fald også i Polen, ved jeg. Men jeg har lært det fra den tyske side, fra min tid i mindretalsskolen. Så er vi faktisk ved at nå vejs ende. Til sidst vil jeg bare gerne spørge jer, har I et eller andet særligt juleønske i år som kulturmedieambassadører? Det er som udgangspunkt egentlig, at folk bare tager den tid. Hvis der er et eller andet, de undrer sig over hos en anden, så bare spørg ind til det. Altså lige tage det øjeblik måske, før man begynder at dømme eller være bange, så bare, hey, hvordan kan det være, at du gør sådan og sådan? Mm-hmm. Ja. Så helt sikkert hold fast den her nysgerrighed, man har omkring hinanden. Ja. Ja, og så lad os gå i dialog om en åben danskhed. Tak fordi I kom.
Men der kunne man komme.